indtil episode Fun Fact. Nej! Er du okay, Walkie? Walkie, hende hun attacker. Velkommen til part 2 af Fun Fact. Og vi har nogle spændende ting i dag. Vi skal ikke som normalt, for vi skal dræbe jer. Ikke. Fun Fact går kun ud på sjove ting. Okay, prøv mig. Og du kan være med på en episode, hvis jeg får lov til at dræbe dig. Men det bliver ikke i det. Og jeg dræber dig ikke. Men vi skal have en krig. Jeg har en god idé. Om hvem der vinder. Vinder. Trækniven. Træksiv. Og det skal være den 1. januar 20. Nej. 2025. 50. Minus 50. 2025. Woohoo! Så de er med. Jeg glemte helt, at vi lige skulle lukke skabet. Nej, Øjnene fuld af rødvin. Men miraklerne er forbi. rødvin. Okay, der er Hvis det- stop. Jeg har en lille god idé. Hvem? Vi skal have noget goofy. Nå ja, det er jo også fun fact. Part 2! Har vi ikke lige sagt det? Nej, det tror jeg ikke. Nå, okay, du er også bare gode filmer. Fun fact går kun ud på sjove ting, som at dræbe hende. Ups. Men jeg giver aldrig op. Vi ses til part 3 af Fun Fact. Ses!